Hallo. Hvad så? Vi sidder på min server. Tølle lidt og sådan noget. Ja. Det her, det er lige efter, vi har filmet vores første Team Fortress video. Så vi starter en lille let's play her. Men i dag vil vi finde grunden til vores hus, så ved du hvad? Jeg tror bare, jeg graver ned her. Og altså, vi vil den her. Hey, tager lige noget træ og laver et pickaxe. Ja, vi kan ikke bruge træøkser, fordi vi har buildet det på, så det kan vi gøre. Men i hvert fald, den her let's play, den vil vare 10 episoder, og så stopper den. Vi skal se, hvor Altså, det tror vi. Altså, vi er ikke helt sikre, men noget der omkring. Det bliver ikke sådan noget som Gexes 1,7,2, hvor han er oppe i afsnit 55. Nej, vi vil prøve at se, hvor langt vi i hvert fald kan komme på et antal episoder. Vi prøver lige at finde ud af det, når vi har tid. Men dejligt, at I gad at se med. Dejligt at se viewers. Men jeg tror, det her det er langt nok nu. Så jeg begynder at grave lidt ud. Ja. Jeg synes sgu Minecraft det er hyggeligt. Det er jo sgu da. Igen, jeg vil gerne undskylde, hvis min stemme er lidt fucked up. Fordi at jeg er syg og forkølet. Så er der nogle fakler med hernede. Så det kan blive rigtig godt. Så jeg ser meget voldsomt frem til det her. Minecraft, det er et lidt mere roligt spil, vil jeg sige, end Team Fortress. Ja, det er jeg også sige. Altså i Minecraft, der kan man sådan gøre, hvad der passer ind. Hvor i Team Fortress, der kan vi ikke bare sådan gå rundt uden at blive dræbt. Team Fortress for fanden. Team Fortress. Ja, det er jo okay. Ja. Goddammit. Okay, nu skal jeg lige gøre med noget command og sådan noget lige her. Men du er nødt til at komme op, jeg har ikke nogen økse, jeg kan ikke gøre noget overhovedet. Goddammit. Skal jeg komme op af samme hul eller hvad? Selvfølgelig skal du komme op af samme hul. Men så bliver jeg nødt til at sætte blok, så. Yep. Måske det var smartere hvis. Yeah. Okay, vi skal lige have en stil. Okay, kan du godt lige lave nogle tusind, så kan du lige give mig noget. What? Kan du give mig noget af det, så laver du det sådan. Noget hvad? Noget tools. Er det økse og sådan noget? Ja. Ja. Nå, jeg har godt stået. Jeg har ikke noget træ. Vil du give mig noget træ, så jeg kan lave noget tools? Hvad vil du have? Jo. En økse og en pickaxe. Det er jo. What the f... Calm down. Det er pisse. Nej, du skal ikke lave en træ, så du skal lave en stenøkse. Undskyld. Okay, ikke for at være hård med det der faktisk. Hey, jeg har noget mad nu. Vil du gerne have det? Du får det. Fordi det er sådan en god admin. Og ja. Vi kommer til at lave ikke så mange ting på Shield of Pledge. Nej, vi kommer til at lave så mange ting, som du overhovedet kan. Jeg står. Shut the fuck up! Hver gang at jeg kommer hjem. Måske skulle jeg også lige lære det til dig selv.
Hej, det er jo der. Okay. Jeg starter lige med at lave nogle stiger. Oh my god, hvordan fanden er det, når man laver stiger? What? Er det det? Okay, fedt nu. Damn it! Don't round up. Yes. Activity. Nej, vent, jeg kan først tage det noget. Yes. Nej, du kan først. Det var det, jeg ville. Det var det her, Og som vi ser, der er der jobstat, eller ikke jobstat, der er bare sådan nogle forskellige ting på Duggins call. I hvert fald. Hvad det vil du lige, når du har noget træ, vil så lige bygge nogle stiger og kaste noget til mig? Så vi ikke skal til at lukke hullet og åbne hullet. Ja, man skulle lige gøre det her til dag, men altså, vi venter lige lidt indtil jeg får en Oh my god, lige her løber jeg tør for pixels. Du må godt lave en pixels. Men jeg kan ikke lave den sådan. Tak. Det gør også. Nej. Okay, sådan her. Nu er jeg spændt på at se. Okay, det virker ikke. Jeg virkelig brug for noget sådan. Men det må man da nok sige. Må rigtig gerne gå ind og tjekke min kanal ud. Ikke for reklame eller noget. Men seriøst, jeg var brug for noget. Bare giv mig et stil. Goddammit! Så laver vi et... Jeg går videre med projektet med at fylde ud med træ og noget, så det bliver hyggeligt. Ja, okay, jeg laver et lille hus her. Har du noget træ på dig? Yep. Tag det bare en halv stak. Yes. Jeg får flyttet jeg skal nok lige få flyttet crafting tablen dernede, så det ikke behøver så. Nå, det kan være, at I hører min mus meget i det her spil. Det kan jeg ikke gøre noget for. Måske, ja. Vi kommer nok til at lave nogle videoer over Skype, fordi det bliver vi nødt til, hvis vi skal holde kanalen kørende. Så, ja. Jeg finder nok på en eller anden måde at holde det over på. Så det er sikkert fint nok. Indtil da. Og ikke for at trænge på, men du lige kaste penge til. Jeg har ikke noget til det her pickaxe. Men jeg kan jo godt lave det ene. Okay, så... Hvorfor laver du døren? Det er ikke en dør. Det er en slags... Hvad er det nu? Ja, okay. Fordi at... det ved jeg ikke. Okay, så skal jeg lige hurtigt have gjort noget her. Du vil da tage hurtigt... Jeg kan ikke lave... gå her og så lave en træpickaxe. Må jeg ikke lave en stone? Du må lave, hvad du har lyst til. Det kunne jeg ikke. Smukt. Det er fandme smukt. Yes. Det er satan af smukt. Det er bare røvsmukt. Smukkeri. Smukkeri, smuk. Hvorfor blev det helt mørkt? Det fik vi nok ikke nogen fakta dernede. Nå, det er fordi, du lige dækkede til på toppen. Jeg tager at finde noget. Jeg bliver til at finde noget gold. Jeg bliver til at finde noget. Og der bliver jeg så lige nødt til at sige, at vi bruger ikke X-ray. Ja. Jeg har ingen anelse hvad det er. Nej, jeg ved ikke, hvad det er. Men det gør vi i hvert fald ikke. Fordi det er ikke sådan ret sjovt til let's play. Okay. Fordi at så kan man bare finde diamant fra første punkt. Så bliver man heller ikke glad for at finde diamant. Hey, prøv at trykke på venstre klik, så får du superbreaker. Nu er miner. Nå, er du på vej ned til at finde kul? Nå, men prøv at trykke på
Venstre. Nej, højre. Ja, nu trykker du. Nu smadrer du. Smadrer. Smadrer nu. Prøv at se, hvor hurtigt det går. Går det ikke hurtigt? Nej. Nå, okay, så er det bare noget andet, jeg tænker på. Okay. Jeg kan næsten ikke se noget. Jeg ved ikke engang, om I kan se noget. Okay, vi bruger noget kul seriøst. Jeg tror bare, at jeg lige laver en ovn, så brænder noget træ. Det bliver noget til. Så jeg bare lige har noget træ på dig. Yes! Ja. Du har et træ? Nej, okay, fint nok. Bare tage dem igen. Det var en normal træ, jeg mener. Okay, jeg skal nu bare lige hugge det. Hvorfor var det koldt? Jeg spørger også om. Det I love. Jeg elsker det her superbreaker her. Det ødelægger bare et træ. Det ødelægger bare et helt træ på et hug. Det er hacks, det der. Nej. Vi kan opgradere det efter tiden. Okay, hvordan gjorde du det der? Det er taget, du skal om det højre klik. Det er plugin. Nu bliver jeg snart hjemme efter fingeren. Okay, Hey, der er koldt der! Okay, vi hugger lige nu. Fedt. Hvis det bare skulle gøre livet, serv til at vi ikke skulle brænde noget. Så. Okay, der er lige en, der så man skal jeg ved faktisk ikke. Jeg tror, jeg så det der, men well, that's fine. That's fine for me. Okay, Oh, yes. That was better. Oh, fuck, der er meget kul herinde. Det plejer man også nogle gange at finde. Så finder man bare kæmpe mængder kul. Hvor der ikke. Yes. Okay. Så... Nå, undskyld, jeg vidste ikke, det var. Turn down for it. Turn down for it. God damn it. Jeg laver en masse tools. Okay, Dybe, hvor er du henne? Jeg er stadig noget og... Prøv lige at vente der. Okay, værsgo. What? Nå, okay. Tag den der, tag den der, tag den der, og så den der. Dakker. Okay. Hey, der er ikke et eller andet her. Nej, shit, goddammit! Okay, jeg kommer. Har du gjort det svært? Jeg fik en due. Jeg fik fat. Iron. Er der iron herinde? Der er iron. Der er iron. Fuck, det er egentlig meget. Fuck, det er meget. Oh my god. Okay, der er mere kul her. Jeg skynder mig lige at tage det her kul. Skal jeg stadig se på billedet nu? Ja. No. Jeg tager lige det her kul, og så kan vi gå ind ved hovedgangen. Og så... Ja. Hey, her kan der være 2 veje. En fører til vores... Skynd dig at gå hen og tage mine ting. Hvor var det, du gik hen med den? Dernede. Lige det der hul, der kommer herhen. Og så der... Ikke. Put din finger ind for en kiste. Okay, tilbage mig. Nej, TP mig. Skal du også være TP, fuck mand. Er det ikke tilbage? Nej, TP. Hvis man er 18 eller OP, så kan man se mine ting, eller kan jeg godt se ting. Jeg sagtens stoppe. Det var det. Undskyld det. Okay, værsgo. Nej, vent. Det er en mini-zombie. Det er en mini-zombie. Pas på. Dude, jeg tror snart, vi skal op herfra. Fuck it. Nu er det undskyld. Bare tilbage mig igen. Oh my god. Okay, jeg prøver for noget at spise. Jeg havde et æble på mig, hvis det er. Goddammit. Jeg ved det godt, jeg kunne lige til at spise. Undskyld. Der er flere monster hernede. Nå, fuck! Der kommer et eller andet kæmpe lag lige der. No. Come on. Jamen, jeg har pillet.
hjælper mig. Okay, come on. Kom Jeg op. fik mit kød. Kom op. Kom. Okay. Vi bliver nødt til at løbe det blok, det her. Ja. Okay. Men Men, jeg synes, vi har fået noget rimelig meget. ja, jeg tror også, det er det for den her gang. Vi kommer til at udrydde lidt. Hvor er du henne? Jeg er ved at gå opad. Bare kom ned igen. Okay, så smider jeg lige nogle ting, og så er vi færdige for den her gang. Jeg ved egentlig ikke helt, hvad det var, du havde på dig. Du havde nogle ting på dig også. Yes. Okay, ved du hvad? Det var det. Ses næste gang.